I dag vil jeg lave en outfit video, og den kommer her. Og vi starter med mine smykker, og min ørering er fra en guldsmed, og min ring er fra glitter, og mit ur er fra Ikas Cups, hvor det er fordi min lillebror, han spiller fodbold. Så var der sådan en smykkebåd derhen, som sådan rejser rundt, tror jeg, sådan en rejsende båd, hvor jeg købte et par uger, et par stykker uger. Og ja, så dem købte jeg der. Og min trøje, den er fra Veomuda. Den er bare hvid. Og mine bukser, de er fra H&M. De er bare sorte. Så ja. Og her kommer fraklippene. Nej, gå lige ud, jeg filmer. Mor, ud. Hej, i dag vil jeg lave dagens outfit. Alene, uden med det. Og det kommer